Rune, det er til dig det her. Du er dejlig. Alina er funktioner bare helt på hovedet for dig. Også mig. Men frygt ikke. Er du også bare helt rundt på gulvet, når det kommer til Lina og funktioner? Frygt ikke. Trænger du også til at få clearet dit mind i forhold til Lina og funktioner? Frygt ikke. Vi er her for at hjælpe dig. Tænder du også på ligninger? Det gør vi også. Nej, Lina og funktioner. Hov, ved du hvad, Karl, vil du ikke lige række mig 1000 der? Jo, tak. Det er slet Signe. Den der holder. Lineære funktioner vil I fortælle lidt om. Jo, fordi det gør den bagefter. En lineær funktion, det er, når alle punkter, de vil ligge på en ret linje. Og en måde, man kan skrive op på, det er ved en funktion. Og det kan man skrive op sådan her. Y lige med ax plus b. Der er forskellige måder på, hvordan man kan regne en lineær funktion ud på. Og det kan enten gøres med sprog, sådan hvis man siger, hvordan man gør, eller man kan gøre det med funktionen heroppe. Vi skal funktion. Så kan man også regne ud med et sildeben. Og man kan regne det ud ved hjælp af et koordinatsystem. Den vi vil lægge mest fokus på, det er koordinatsystemet. For det giver det største indblik i, hvordan det sådan rent i praksis fungerer. Men inden man kan komme videre, skal vi lige finde ud af, hvad A og B er for noget. Og A, det betyder hældning. Ja. Jeg kan ikke skrive der, kan jeg sige noget. A betyder hældning. Vi kan ikke one take. Eller hældningskoefficienten. Og B, det er der, hvor linjen, det er skæring i y-aksen. Ja, sådan er det. Hvis du putter en lineær funktion ind i et koordinatsystem, vil den have en konstant stigning eller et konstant fald, så den vil altid være ret. Og linjen vil være fuldstændig lige i dit koordinatsystem. Faldet, eller stigningen, kan du regne ud ved at gå et skridt hen og et skridt op eller ned. Og i det her tilfælde, så går vi et skridt her og et skridt op, og så kan vi se, at stigningen her er 1. Okay, og når vi kigger her på koordinatsystemet, så kan vi faktisk regne den her funktion ud. Fordi at A, som sagt, hældningstallet, og det er 1, så den hedder 1x. Og så ved vi, at skæringen af y-aksen, at det også er 1. Så den hedder bare 1x plus 1. Okay, hvis vi tager for eksempel, at et æggebakke koster 10 kroner, og for hver æg, du godt vil have i, der koster det 2 kroner. Så det vil sige, y, som så er prisen i alt, det er så et æg, som koster 2 kroner, plus æggebakken, som koster 10 kroner. Ja, nu kender vi jo så funktionen heroppe. Det har vi fået sat nogle tal på. I stedet for at der står ax plus b, så står der lige pludselig 2x plus 10. Det vil sige, som Alma sagde før, at et æg koster 2 kroner, og æggebakken koster 10. Hvis vi så skal vise det på en anden måde end i koordinatsystemet, så kan vi vise det i et sildeben. Og det kan jeg lige prøve at tegne. Nu har vi så en lineær funktion. Har vi i stedet for formlen, har vi fået sat nogle tal ind. Det vil sige, hvor der stod ax før, står der 2x nu. Det vil sige, at ægget koster 2 kroner, som Alma sagde. Og hvor der stod b, står der 10. Det vil sige, at en æggebakke koster 10 kroner. Ja. Det kan vi prøve at sætte ind i et sildeben, som er en anden måde, man kan forklare en lineær funktion på. Det vil sige, hvis vi starter med at sige, at man køber 0 æg, så koster det 10 kroner. Og hvis vi køber 1 æg, så
koster det 12 kroner. Og det er jo fordi, at det så et æg kostede 2 kroner plus de 10 for æggebakken. Så Og det var ikke muligt. 2 æg koster 14 kroner, og 3 æg koster så 16 kroner. Det er en anden måde, man kan se det på. Hvis vi lige skal vise det ind i koordinatsystemet, så vi kan se, at det passer, så har vi fået nogle punkter her. Det vil sige, x0, y10, altså 0,10. Det er et punkt, 1,12 er et andet punkt, 2,14 et tredje punkt. Så hvis jeg lige prøver, hvis vi så skal sætte de punkter ind, vi havde før, ind på koordinatsystemet her, for at vise det passer. Så hvis man har køber 0 æg, så har vi et punkt her, der hedder 10. Hvis man køber 1 æg, så vil det være 12. Og hvis man køber 2 æg, vil det være 14. Det vil sige, at vi har 3 punkter nu, og det er så egentlig nok til at tegne vores linje og funktion, vores streg ned gennem koordinatsystemet. Så den vil gå sådan der, lidt mere lige, hvis jeg har haft en lineal. Men derfor kan vi bevise, at en linje og funktion kan udtrykkes på 4 forskellige måder. Og her har vi givet nogle eksempler. Jeg håber, du har lært noget. Tusind tak, fordi I kiggede med.